Yay! Bravo! Yay! Georgien. Landet, som ifølge dets indbyggere bragte vinen til verden. Fulde af antropologisk eventyrlyst har vi lagt rugbrød, bacon, frisk mælk og de flade danske cykelstier bag os. Vi er nu på vej mod Kaukasusbjergenes tinder, der majestætisk rejser sig i horisonten. Men landskabets skønhed bedrager, for det er netop bjergene og klimaet her, der er en af årsagerne til, at indbyggerne i Kakheti-regionen i det østlige Georgien er hårdt ramt af naturkatastrofer. Senest i sommeren 2012 blev området ramt af en havstorm, som ifølge indbyggerne og Georgisk Røde Kors er den værste i mange år. Hagl på størrelse med granatæbler, gennemhullede tage og biler, kvæstede husdyr og lagde afgrøder øde. Vi er på vej til byen Zagorajo for at undersøge, hvordan indbyggerne her og i de omkringliggende landsbyer håndterer katastrofens konsekvenser. En stor del af områdets indbyggere beskæftiger sig som bønder, og tabet af deres afgrøder har for de fleste været synonymt med tabet af deres eneste indtægtskilde. Vi er derfor indstillet på at møde mismod, nød og pessimisme blandt indbyggerne. Realiteten er dog en ganske anden. For nok er vores informanter mærket af omfattende materielle tab, men deres humør er højt, og overalt bliver vi mødt med åbne arme og budt på mad og vin i enorme mængder. I løbet af vores feltarbejde erfarede vi den stærke fællesskabs- og gæstfrihedsmentalitet blandt georgierne, og vi oplevede en lokalbefolkning, der trodsede katastrofens ødelæggelser gennem en aktiv solidaritet. Ressourcer blev delt, og reparationer blev udført i fællesskab, så ingen stod alene med de voldsomme realiteter. Med vores antropologiske blik bemærkede vi, hvor stor en rolle disse normer spiller i vores informanters liv. Og allertydeligst kom fællesskabsmentaliteten til udtryk i den traditionelle middagsbanket, supla. Før vi vidste af det, sad vi til bords til vores første supla. Her sidder vi til bords med en gruppe georgiere og et par repræsentanter for Røde Kors. Georgi, som her holder en tale, er Tamada, suplaens toastmaster. Det er hans allerfornemmeste ansvar at sørge for, at samtlige 12 obligatoriske skåle bliver udbragt i løbet af middagen. Skåle om Gud, livet, vinen, Georgien, familien og venskab. So, it is a toast for the guest. It is a toast for the dinner. God bless our countries. God bless the God bless us. For the sisters and brothers. For friendship. For friendship. So you can compare the beauty of the woman to the sky, to the stars, or to the nature. Det er kun mænd, der kan være Tamada, og han er oftest den i selskabet, som er ældst eller på anden måde af højeste status. Han udvælger en medikippe, som er hans hjælper, der skal sørge for, at alle glas hele tiden er fyldt under suplaen. Her ses Kacha, mens han udfører sin rolle som medikippe. Kaffa wants to say something. For at vise respekt for en særlig vigtig skål, tømmer man sit glas. Det resulterede i, at vi hurtigt mærkede den hjemmebryggede vin bruse rundt i kroppen. Da vi i vores antropologiske iver ønskede at gengælde vores informanters smukke ord og velsignelser, prøvede vi selv kræfter med at udbringe skåle. I don't know if this is a little weird, but I would like to first of all bring out a toast for the Georgian hospitality that we have met here, which is overwhelming. I have to admit that. And that being said, I'd like to toast for the good company, for the supla, and for the wine, and for the food.
stand up because De tilstedeværende tog godt imod vores taler. Masse skål resulterede i, at Georgi ville drikke over kors for at anerkende talen og dens indhold. Supraen er spækket med sang, musik og dans. Her sidder vi til en supra med vores værtsfamilie, hvor vi forsøger at imponere med den danske sangskat. Og vi står lige og sunder os efter en fantastisk oplevelse, hvor familien har sunget og spillet og danset for os på bedste traditionel georgisk vis. Samtidig med, at vi har siddet og voldfrådet og blevet drukket vin. drukket vin. Ja. Og det er fantastisk. Det er virkelig en oplevelse. Supraen er et vigtigt element i georgiernes sociale liv. Den danner nemlig ramme for en form for struktureret social interaktion, der praktiseres i forbindelse med alle typer af højtider og særlige begivenheder, lige fra nytår til juleaften og fra barnedåb til begravelse. Supra kan således forstås som et ritual, da den er forholdsvis rigid i sin form, dens opbygning er baseret på gentagelser, og den er afgrænset i kraft af sine konventioner. Antropologen Victor Turner præsenterede begrebet communitas i sit værk om rituel praksis, The Ritual Process fra 1969. Communitas er karakteriseret ved ophævelsen af dagligdagens strukturer, normer og hierarkier, som kommer til udtryk gennem en følelse af fællesskab blandt ritualets deltagere. Gennem supraens forløb skabes der communitas, da fællesskabet mellem deltagerne italesættes, og hverdagens sociale hierarkier ophæves i takt med gæsternes indtagelse af alkohol. Vi oplevede altså supraen som meget mere end et simpelt middagsselskab eller drikkegilde. Den er en essentiel del af de lokale sociale omgang, og under og efter katastrofen i sommer har supraen været en vigtig platform for italesættelsen af de hårde omstændigheder. Gennem supraen, samværet og de mange taler, der sætter ord på livets store spørgsmål, formår georgierne at opretholde fællesskabet og deres optimisme. Vores rejse ind i supraens land har lært os om gæstfrihed og solidaritet. Supraen har vist sig som et vigtigt element i georgiernes håndtering af havstormens konsekvenser. Gennem supraen understreger georgierne deres sammenhold, og set i lyset af katastrofen viser de, at når man står sammen, står man stærkere. Til spørgsmålet om, hvem der bragte vinen til verden, er vi ikke længere i tvivl. Det gjorde Georgien. Godmorgen.